Hej, mit navn er Thomas, og i den her video vil jeg tale om spillekonsoller og spil dertil, og det er alt lige fra nogle gamle nogen og til nogle nye nogen. Jeg vil ikke gennemgå det hele nu, men sådan undervejs i måske nogle andre videoer vil jeg måske hive en maskine frem og tale lidt om den, eller et spil, eller et eller andet, hvad jeg synes der er sjovt. Men i den her video her, helt specifikt, der vil jeg tale, eller der vil jeg lige sådan overordnet præsentere min samling og hvad jeg ligger inde med, og ja, det er sådan set det. Jeg vil starte med at lige præsentere, hvor det egentlig er, jeg sidder og, eller hvad det er, jeg kigger på, når jeg nørder. Og det er egentlig her, jeg sidder og beskæftiger mig med det. Så har jeg lige bygget sådan en fin hylde, hvad der kan lige, der står et røvfuld Master System-spil. Og jeg har også lige erhvervet mig en 3DS'er, hvor jeg er i gang med Tintin. Det er mega fedt. Så det kommer der nok en anmeldelse af på et eller andet tidspunkt. Her er der en anden hjemmebygget Rio, hvor jeg der har min PS3-spil, Wii, nogle PSP-spil og noget Xbox 360. Og ja. Det kommer der også noget snak om på et andet tidspunkt. Det er sådan lidt mere det her jeg nørder. Det her, det er de nye, og det er det, jeg kan holde ud og sidde og kigge på. Hvor sådan noget her, det er da også meget sjovt for 20 år siden, men det er ikke særlig ofte, det bliver hævet frem længere. Så skal det være for at køre en session, hvor man lige nørder noget Sonic igennem eller et eller andet. Så det kunne for eksempel være på en gammel Sega-maskine. Ja, men jeg vil vise lidt overordnet, hvad jeg ellers har, og det er så lidt ældre dato, vi taler. Så er vi rykket ind i soveværelset, og det her, jeg har mine resterende spil inde. Og det er ikke så hensigtsmæssigt, som det står, men det er, hvad det lige kunne blive til. Så det er en midlertidig løsning til at lige få bygget mig en reol eller et eller andet, det kan stå på. Noget PS2, Xbox, PS1, NES-spil. Og ja, der er nogle gode nogle iblandt, men det er ikke fordi, at jeg har spillet så meget NES i tidernes morgen. Perfect Dark for sig, hvad den her, den har jeg faktisk lige fået tilføjet til min samling. Jeg lavede en byttehandel inde på Playwright med Scavenger derindefra, og virkelig flink gut, så tak for den. Ja, ellers der er lidt blandet her i hvert fald. Noget Saturn nede i bunden. Det her, det er ellers lidt, det er sådan en rodekasse med spil. Der er der noget, alt muligt. Noget Dreamcast, sådan lidt af hvert. Så og en masse af sådan nogle advanced spil, hvad der ikke er box eller noget til. En røvfuld forsejlet spil af noget Game Gear og noget gammel Atari. Så det kigger vi på en anden gang. Men det er i hvert fald her, hvor jeg har det er alle de lidt ældre spil, hvor jeg har samlet de nye ind i stuen, som vi så på før. Så, men det næste, jeg kan lige vise den her. Den fik jeg tilsendt fra Sony selv, så det var faktisk lidt sjovt. Jeg skrev en mail ind til dem, om de havde lidt sjove ting til mig, så kunne man da lige få noget, der var forsejlet. Det var da meget skægt. Men videre til skabet, hvor det er opmagasineret med spillekonsoller. Jamen, velkommen til vores gang, hvor det ene klædeskab er fyldt op med, hvad nogen vel synes var ravelse. Og det er her, hvor jeg gemmer spillekonsoller i stor stil. Der er alt muligt. Der er en Lynx, der er en Jaguar, det er nogle 64'er, jeg har sat til salg nærmest, hvor der bare står og venter på at finde nye ejere. Der er noget, flyttekasserne de er proppet, og inde bagved er der proppet op, så der er rigtig meget godt, der gemmer sig herinde. Men det er så kun hardware-delen, kan man sige, fordi alle spillene så vi før. Og spilbladet, og hvad der ellers er. Det er spillekonsoller. Et helt klædeskab fuld af spillekonsoller. Så det er jo et dejligt klædeskab. Så nåede vi igennem det hele. Og så slutter vi, hvor vi startede, stort set. Her til sidst vil jeg
smide en hilsen afsted til Kronososa fra Playwright. Gode videoer han laver, tjek dem ud. Ja, og tryk like eller et eller andet, hvis I synes om det. Og så ja, i de kommende videoer, så vil det nok være noget anmeldelser af Mirror's Edge i hvert fald. Nok også Tintin, når jeg lige er igennem det. Og ja, ellers så finder jeg nok ud af et eller andet, hvad jeg synes, der er sjovt at snakke om, så må I høre på det jo. Så... Hold nu kæft, noget vrøvler ud, altså. Nørd en frygtelig masse. Specielt de nyere spil, men samtidig så også... Hold nu kæft. Hold nu din kæft, altså. En af mine hobbyer er MMA, men det har ikke noget med det her at gøre. Hvorfor kan sige, at det så noget vrøvl? Forfra. Og hvad griner du af?